Det var simpelthen så sjovt at være ude og trylle sammen med jer. Og I var blevet gode allerede den dag, hvor vi stod, og jeg har lært jer tricksene. Så nu har I ærligt fortjent at få alle de andre tricks at vide også. Og det er det, I får at vide det næste stykke tid, hvor I ser det her video igennem. Brug tid på at øve jer rigtig meget, både for en spejlet, for en venner, for en familie. Og så spol tilbage og se det igen og igen. Rigtig god fornøjelse med det. Jeg vil starte ud med et lille sjovt et. Se, hvis I nu finder et spillekort frem derhjemme og får lavet et lille hul i den, så vil jeg prøve at få en 2 kroner til at komme igennem hullet. Og altså, det gør vi ganske enkelt ved at gøre sådan her. Nå! Kan den her komme igennem der? Nej. Er I sikre? Okay, så prøver vi lige. Så se her, så gør vi sådan her. Så kommer der 5 kroner, den kommer ned der, og så er vi klar, så tager vi ved. Hiver vi igennem. Så det går godt ud? Kunne I tænke jer at lære det trick? Skal vi lige prøve en gang til? Prøv at se her. Prøv at se, man kan se den er igennem der, ikke? Den er inde i midten. Prøv at se, kan I se det? Prøv at se, så gør vi sådan her. Hop, den kommer derned, så tager vi ved. Så nemt kan det gøres. Og det Easy Pose, det er en spillekort og en 2 kroner. Og det kan sagtens være et lån 2 kroner. Så det kan I jo starte med. Skal jeg vise, hvordan man gør? Det vil jeg godt. Se, det der er med kortet, det er, at der skal selvfølgelig være et hul i kortet. Men der er jo så sådan en lille anden ting. Det er, at og hvis ikke man vil vide det, så skal man lukke ørerne nu. Men det er jo derfor, vi er her. Så skal man have lavet et lille hul heroppe i toppen af kongen. Jeg kan ikke se det. Der. Sådan når mønten kommer ind i kortet, så stikker man lige lidt igennem der. Og så trækker man, så kan man faktisk se det. Den er derinde. Og så når mønten skal ned, så trækker man fingeren ned til hullet, så man kan se mønten lige fremme der. Så tager man hånden og trækker den ned. Det var nu helt tæt på. Du har altså taget et kort, skåret et hul i den. Det gør du ved at knække kortet over midten. Knæk, når jeg siger knæk, så er det, at man folder den helt skarpt. Præcis på midten, så kan den følge rundt. Det er vigtigt, for det ser også pænt ud. Det næste du så gør, det er, at, og jeg foretrækker at gøre det med billedkort. Og det gør jeg, fordi det er lidt mere usynligt, det som der så skal laves. Så langs toppen af kongen ved den blå streg her, der skærer du lige en længde, der er lidt længere end mønt og bred. Så er du egentlig klar, når det er gjort. Og den tages ud, så kan du egentlig køre den tæt, og så kan du faktisk komme næsten helt tæt på, uden at man kan se den. Når så du skal til at gøre det, så tager du mønten, viser tydeligt, at den går ned på den side og lukker op. Når du kommer herop, så løfter du lidt op, så trykker du ind på bagsiden. Der. Og så kommer mønten ned. Den bliver holdt tilbage af hånden, så den ikke bliver tabt på gulvet. Og så kører du den langsomt ned hertil. Pas på, at fingeren ikke bliver vist på den anden side. Hold den helt ud til side. Så bliver den holdt helt dernede cirka. Og så tager du hånden, og så trækker du den igennem. Det ser sådan her forfra, og jeg skal nok gøre det så langsomt som muligt. Det er nemlig en af de her tricks, du kan gøre super langsomt. Det bliver rigtig godt på den måde. Så tager mønten. Husk at trykke tilbage. Skubber lidt ned, så den er klar. Viser, at mønten den er ved at være nede i midten. Tag fat i den og trækker igennem. Du kan med det samme åbne den. Sådan her. Og vise. Det var mønt igennem kort. Som det første. Men nu når vi har mønten fremme, så er der en anden ting, og det kan I gøre med en hvilken som helst vandflaske. Jeg har taget forskellige vandflasker med. I kan sagtens give den her ud til nogen og inspicere og sikre, at låget er på osv. Der er ikke nogen, hvad kan man sige, det er en vandflaske, som vi skal bruge. Og så skal man bruge en 2 kroner, og så skal man bruge, og det kunne være en lån 2 kroner, det kunne sagtens være. Så tager man 2 kroner, putter i hånden, gør det sådan her. Den tager den lige. Så lige 2.
så er mønten inde i flasken. Et rigtig, rigtig stærkt trick for de fleste, og jeg plejer egentlig også at have fyldt den op og så lige drukket vandet, før man går i gang. Så kan man få en til at hælde mønten ud, tage den, kigge den og så sige, jamen vi kan godt tage en anden en også. Så kan vi sige, der er låget jo lidt mindre. Hvis man mener, det er låget, så kan vi sige. Og så er mønten inde i det. Vil I vide, hvordan man gør? Ellers så skal I gå væk nu. Se, nu skal jeg se, det er jo ikke sikkert, at hullet er stort nok. Men lige til en 2 kroner, så er en almindelig flaske vand faktisk rigtig fin. Og det kræver, at man har en flaske. Og nu sagde jeg i starten, at man godt kunne drikke fra den. Det er dog med en lille smule forsigtighed, man skal gøre det, fordi jeg har fra starten af skåret et lille hul nede i markadet, og det kan du faktisk ikke se. Og hvis du giver den til flasken, så er der ikke nogen, der drømmer om at kigge på, at der faktisk er et hul ind i siden sådan her. Og når jeg beder en om at tage mønt frem, så tager jeg simpelthen og presser den ene mønt ind. Bare lige nok til, at den sidder fast. Den kan sættes på bordet og vendes med ryggen til, og så siger vi, nu er vi klar. Så tager vi mønten i hånden. Sådan der. Sørg for at låget er skruet på. Og det er meget godt at lade publikum gøre det. Og så vender vi rundt. Og det der så sker, det er, at når jeg vender den på hovedet, så sætter jeg fingeren på. Og så gør jeg sådan her. Og det øjeblik, jeg rammer 3. gang, 2, 3, så trykker jeg mønten ind i flasken. Og så trækker jeg den op med det samme, fordi så får man den her brysterformelse. 1, 2. Skru låget af, skru på igen. Skru låget af, skru låget. Ser det helt okay ud med dig? Ja. Okay. Godt, så kaster den op til mig igen. Sådan her. Ved I, hvad han ikke lagde mærke til? Fordi jeg beder ham om at skrue låget af, så er det det, han lægger mærke til. Han lægger altså ikke mærke til, at der er et kæmpe hul her i siden. Er det ikke vildt? Han bliver bedt om at skrue låget af og skrue det på igen og siger, er det en fin flaske, og den skruet godt på? Ja, det er den, og alle folk de tænker, han har jo haft den i hånden. Der er ikke huller i låget, men der er altså en kæmpe hul i siden. Og det begynder at se lidt slidt ud nu her, så det er faktisk mere synligt nu, men da den i starten var der, altså hvis I tager en flaske, dem I har, så skær der, hvor der er en streg på flasken. Kan man ikke se det? Det samme Se, det gode ved den her, det er, at når vi gør sådan her, som sagt, til det her trick har du brug for en flaske, og der er lavet en lille smule ved den også, som med kortet. Der er faktisk skåret et lille hul her i siden. Og det er igen, ligesom med kortet, skal det ikke være længere end lige lidt mere end med mønten er bred. Men altså, jeg foretrækker, at den er stor nok til også at kunne bruge en 5 kroner. Sådan at jeg i lommen altid har en 5 kroner, en 2 kroner, en 10 og en 20. Og så vil jeg altid spørge, er der nogen, der har en mønt, jeg må låne. Så gør jeg det nemlig med deres mønt. 2 kroner, de ligner hinanden. Så låner en 2 kroner, har den i hånden. Den mønt, som der ikke er nogen, der ved, jeg har, det er den, jeg holder i hånden. Og den holder jeg egentlig på den måde, at jeg holder den på med tommelfinger, og så ligger den egentlig fuldstændig, hænger armen bare fuldstændig afslappet ned ad siden. Når jeg så beder dem om at finde mønt frem, så siger jeg, så skal vi bruge en tom flaske, og så beder jeg typisk en om at sige, vil du ikke være sød at skrue låget af og skrue det godt på igen? Vær sikker på, at det er skruet helt skræmt. Der er ikke nogen, der indser, at der er et hul i siden, for de ved jo ikke, at der er et hul. Og de ved heller ikke, hvad der kommer til at ske. Så i det øjeblik, de er skruet låg på, så tager jeg den tilbage, og så kigger jeg ind på dem og siger, har du fundet en mønt? Og så presser jeg mønten ind. Bare nok til, at den lige sidder fast. Drejer flasken rundt mod mig selv, så mønten peger overad, og så er der ikke nogen, der kan se noget, og så er mine hænder helt fri. Så tager jeg mønten op i hånden på den måde her, og når jeg så tager flasken på sådan her, så har jeg tommelfingeren sat på mønten, sådan at jeg er klar. Og hvis jeg vælger at sige, at den skal gennem bunden, så er det sådan, jeg holder den. Er det på den anden måde, så tager jeg den op på den her måde. Men det er tommelfingeren, der ryger på hver gang. Det kan også sagtens være den finger. Det er, hvad jeg lige får øget jer frem til. Så er det øjeblik, vi siger 1, 2, og så 3, der begynder jeg at presse ind, så når jeg rammer dernede, så begynder det, og så gør det lidt kraftigere. Og så med det samme ryster jeg. Hvis ikke du ryster med det samme, så ligger mønten dernede, og så bliver der for meget fokus på den mønt, der eventuelt ligger i hånden. Hvis jeg gør sådan her, så vil de fleste.
Det næste nummer, det er næsten 4.000 år gammelt. Det er et af de ældste numre, registrerede tryllenumre i verden, og det handler om 3 små kugler og 3 kopper. Og her skal I få en rigtig god start af det. Det første vi skal bruge, det er, at vi skal bruge 3 kugler, 1 og 2 og 3, og vi skal bruge 3 kopper. Og det kan sagtens være kaffekopper, som jeg har taget inden for skabet. Find nogle, som er stablet og præsenteret flot. Vi har 1 kop, vi har 2 kopper, vi har 3 kopper. Vi tager den første kugle og gør sådan her. Det pakker den ind under de 2 kopper og siger hokus pokus filiokus, og så kommer den ned under koppen på den måde. Vi tager kopperne igen til 1, 2 og 3 kopper. Tager en kugle, putter ned under på den måde. Siger hokus pokus filiokus, eller hvad ramse vi nu foretrækker, der er 2 kugler. Sidste kop. 3 kopper. Putter kuglen op ovenpå. Siger hokus pokus filiokus. Og de 3 kugler kommer under. En god måde at starte på, og meget visuelt måde at få 3 kugler igennem bunden på. Godt, du skal høre på her. Det her, det kan I lave med almindelige kopper derhjemme. Okay, så I kan bare låne. Det her, det er bare mine kaffekopper hjemmefra. Så det kan I sagtens gøre. Det her, det er tricket med 3 kugler og 3 bolde. Eller 3 kopper og 3 bolde. Vi tager den ene kugle, putter på og gør sådan her. Sådan. Og putter på sådan her. Skal vi se, vi skal have den her ud. Prøv det igen. En kop, og så tager vi kuglen, gør sådan her. Hokus pokus filiokus. Det var godt, jeg lige fik boret et hul i en, så gør vi det en gang til. Vi tager 3 kopper, sådan her. Tror I, der er hul i? Nej. Der er 2 kugler der nu. Og så tager vi sådan her. Så tager vi den sidste. Hokus pokus filiokus. Og så ryger alle 3 kugler igen. Der var hul i. Ja, nu er der i hvert fald. Det er ikke noget sjovt. Skal du bruge en til? Nu er der i hvert fald. Det var ikke meningen. Ved I hvad? Prøv at høre. Du har været et hul i den. Klap lige en gang, hvis I kan høre, hvad jeg siger. Hvad hedder det? Det er jo det, der nogle gange sker. Og pyt med det, fordi det betyder ikke noget, for jeg kan bare gøre det med nogle andre kopper. Men vi skal bruge 3 kopper. Og så skal vi faktisk bruge 4 sølvkugler. Så vi har en kop, hvor der også er en sølvkugle i. Den er selvfølgelig ikke synlig for nogle af dem, der skal se. Og det er jo vores hemmelige. Så den lægger vi i den ene kop. Så sætter vi en kop oven på den, og den bliver sat oven på en kop. Sådan at kuglen er inde i den midterste kop nu. Så har vi de 3 kugler. Og når vi tager kopperne og vender ned, så er det vigtigt, at det ikke er for langsomt, og det ikke er for hurtigt. Er det for hurtigt, så virker det som om, der bliver lavet noget, og er det for langsomt, så falder kuglen ganske enkelt ud. Lad mig demonstrere, som det ikke skal gøres. Vi tager den ene kugle sådan her, vi tager den næste kugle sådan her, og så har vi balladen. Så vi prøver igen, så prøver vi at gøre det lidt hurtigere. Vi har den ene kugle, en kop der, en kop der, en kop der. Det går så hurtigt, at man ikke ser kuglen, og det virker som om, at når alle kopperne, hvis det går langsomt nok, som det gør, så er der jo ikke noget i kopperne, vi synes. Så den første bold oven på koppen, så den ovenpå, og sætter den ovenpå. Hokus pokus filiokus, hvad I foretrækker, og den er gået ned igennem sådan her. Og nu kører vi det hele igen. Vi tager den første, som er den tomme kop, den næste, hvor der egentlig er en i, den vender vi over oven på koppen. Samme tempo, sådan her. Nu ligger der 2 derinde under, men det ved dem, der kigger på ikke. Vi gør den næste, sådan her, sådan her. Den ryger ned, og vi har 2 kugler, og nu kan vi gøre det sidste gang. Og nu er det altså vigtigt, at de ligger tæt, fordi hvis de er fra hinanden, så vil det være svært at få en kop henover dem. Så hvis ikke de lå helt ved siden af hinanden, så læg dem op ved siden af hinanden, så når koppen her skal over, så går det lidt mere ned. Sådan her. Og vi tager den sidste kugle, så sådan her, sådan her, og hokus pokus filiokus. Så det var forklaringen på de 3 kopper. Det er super vigtigt. Det er forholdsvis nemt, når man først kan det, men det er vigtigt, at I øver jer, virkelig øver jer på at lave
bevægelsen med koppen samme tempo. Så vil jeg også lige sige, som jeg har sagt tidligere, men det der med at øve sig foran spejlet, det er rigtig vigtigt. Det er også rigtig vigtigt at øve for sig selv derhjemme, det skal I gøre. Det er også vigtigt at øve for jeres familie, men det er altså faktisk lige så vigtigt at øve over for jeres kammerater og alle de steder, man overhovedet kan. Det er sådan, jeg er blevet rigtig god til at trylle. Det er bare at ture gøre det. Hvis der er nogen, der siger, jeg ved godt, hvordan du gør, så kan jeg altid bare blinke til dem og sige, det gør ikke noget. Du behøver ikke at sige det, for jeg ved det også godt. Og jeg tror også, jeg siger det i de trylleshows herude. Det gør jeg stort set altid. Og det er lige så meget for at sige, ved du hvad, det skal bare det skal jo se magisk ud. Og dem, der ikke ved, hvordan det er gjort, de vil jo synes, det var magisk. Dem, der ved, hvordan det er gjort, de får ikke noget ud af at sige det. Og det er også det. Og det munder selvfølgelig også ud i, at en tryllekunstner aldrig afslører sine tricks. Medmindre man laver en trylleskole, så må man godt. Men hvis I viser et trick til en kammerat, og kammeraten bliver ved med at fortælle, ej, vil du ikke godt fortælle, hvordan du gør, vil du ikke godt fortælle, hvordan du gør, så kommer magien af det. Så fortæl dig det. Det som jeg altid gør, så siger jeg, gå på YouTube og lær en masse trylletricks der. Eller gå på biblioteket og lån en bog. Dem, der virkelig vil lære at trylle, de gør det. Dem, der bare er interesseret i at vide, hvordan tricket er gjort, og ikke bruge det til noget som helst, de går aldrig på biblioteket med det. Så igen, en kop der. Den her bold der her i, går ned sådan her. Sådan der. Op med den. Og hokus pokus sådan her. Og nu, om et øjeblik, så står man jo lige pludselig med kopperne her. Og hvis man nu tænker, jamen hvad så hvis de vil se kopperne? Så er det man siger, ja, men jeg har faktisk et trylletrik mere til dig. Jeg vil godt få den her 2 kroner til at forsvinde. Og så er der nogen, der siger, ja, men hvordan gør det? Jamen jeg skal faktisk bruge kopperne. Og det er super vigtigt, at jeg bruger den, hvor der er hul i bunden. Kan du sige til dem. Så kan du pakke dem her væk, ned i dit tryllekuffert med dem. Og det er jo der, de 4 bolde er. Så det er der jo ikke nogen, der kommer til. Det næste, der vil jeg lægge op til at sige, jamen, nu vil jeg prøve at få kuglen til at forsvinde. Det vil sige, nu lægger jeg den under koppen, og så vil jeg lave en magisk bevægelse, og så vil kuglen forsvinde. Det er så rent, som det ser ud. Og jeg vil faktisk sige sådan, at vi gør det, ligesom de store tryllekunstnere gør, de trækker altid et tæppe foran. Så gør tag en avispapir, helt almindelig avispapir, det er ligegyldigt hvad, og så siger vi så hokus pokus filiokus, eller filihot, filihat, filihumgabba, et eller andet, og så siger vi, og så er den væk. Og det er den ikke den første gang. Jamen, det gør ikke noget, for jeg skal lige øve mig på det, vi siger sådan her, så siger vi så hokus pokus filiokus, et eller andet fjer, og den er stadigvæk ikke væk. Så bliver jeg nødt til at koncentrere mig nu. Og det gør jeg på den her måde ved at sige, det er et dårligt trick. Se, jeg fik ikke tryllet kuglen væk. Prøv at se her. Jeg fik heller ikke tryllet væk. Er det ikke vildt? Du er den helt væk. Det er tricket ude på vi. Nej, okay. Vi prøver det en gang til. Er I klar? Hokus pokus filiokus. Så væk. Er det ikke vildt? Nej, okay. Hokus pokus filiokus. Jeg ved det godt, Ved I, hvad I skulle gøre, når det er? Jeg siger... Hvad? Jeg ved godt, jeg er ikke så god, fordi jeg fik ikke tryllet mønten væk. Er det ikke bare dårligt? Er det ikke mega dårligt? Nå, har I lyst til at lære det her? Ja! Vi kan også bare lave noget matematik. Nej! Er I sikre? Nå, så skal I vide, at når man så får at vide, hvordan en trylletrik fungerer, så bliver man nogle gange slemt skuffet. Man tænker, hvor det bare det. Okay? Så lige om lidt så viser jeg dig, så kan det godt være, at I tænker, hvor det bare det. Det gør jo ikke noget, for det vi skal ud at vise det. De ved det jo ikke. Ja. Jeg synes, at hvis der er nogen, der kommer og siger, vil du lære mig, så skal I bruge tid på at lære det, fordi man faktisk også bliver rigtig god til at gøre noget, når man lærer andre det. Okay? Det er så, hvis man lige... Jeg glemmer, hvad jeg skal. Ja. Så skal vi starte med at lige at spole baglæns. Ja. Er der nogen, der kan gætte, hvor koppen er henne? Var der nogen, der blev skuffet der? Ja, det er jo det. Vi gør det lige baglæns. Vi skal have tryllet koppen væk, og det man gør, det er, at man har en avis. Og jeg har taget rigeligt med, og jeg har også rigelige kopper. Vi kan prøve at gøre det med de her kopper og se, hvordan det virker. Jeg er jo ikke sikker, at der er kopper til alle sammen, men så skal I skal også bruge den her time på at øve jer.
det man så gør, det er, at man siger, må jeg låne en 20'er af dig? Det havde egentlig også været rigtig fedt med 1000 kroner seddel. Så får jeg den op, ikke? Og det kunne være mega fedt. Det er ikke sikkert, at der er nogen, der har det lige. Så tager man koppen og putter henover og siger, nu er den tryllet væk. Er det ikke vildt? Og så siger jeg bare, nej. Det var det, I sagde, var det ikke det? Ja. Nå, og så er den tryllet frem igen, er det ikke vildt? Nej, det er det ikke. Nå, okay. Så, sådan her. Når man gør det her, så former avisen sig efter det. Så hvis jeg nu løftede op i den her, sådan her, så kan man faktisk ikke se, at koppen ikke er der. Kan I se det? Altså, det virker som om koppen stadig er til. Så man gør det, at man lige trækker rundt om, så koppen den bliver formet, og så løfter man op i koppen og siger, nu er den væk. Og så løfter man koppen herover og siger, nu er den væk. Og når man peger på mønten, var der nogen af jer, der ikke kiggede på mønten, der gør sådan her? Prøv lige at se på mønten. Er der nogen, der kigger andre steder på mønten, når jeg gør sådan her? I hvert fald ikke for lav. Hvor kigger I hen, når jeg banker i bordet her? Er det ikke rigtigt, ikke? Og mens jeg gør det, så går jeg lige tilbage igen, sådan her, og jeg sørger for lige at banke koppen i bordet. Så jeg hokus pokus lille så er den væk, og så nu når jeg gør det her, nu gør vi det heroppe i den højde, så siger jeg, nej, den er sørme ikke væk stadigvæk. Og hvad gør jeg så? Taber koppen. Ned i skødet, ikke? Så holder den her. Nå, vi prøver en gang til. Er der nogen, der kan se, om koppen er der eller ej? Ja. Er det ikke vildt? Ja. Og så gør vi sådan her. Det er nej. Hvis I nu sidder et sted, hvor der er nogen, der sidder rundt omkring, og der går om til at kigge, så kan jeg bare sige, hov, så tager man koppen på skødet og lige gør sådan her. Nu kommer I igennem bordet. Og så er man jo fri for at synes, at man skal væk fra det herfra, ikke? Men hvis man er på en scene, kan man sagtens gøre sådan her, så er en lille kasse. Hvad med glassen? Glasset kunne man også sagtens gøre det for. Det vil faktisk være endnu bedre. Det lyder endnu bedre med glas, hvis vi nu gør sådan her. Og det er jo højt glas, så det ser lidt bedre ud, når det er højt. Det synes jeg ikke. Jo, det er. Ikke? Og så her, så siger vi, hokus pokus filios. Hokus pokus filios. Hvor er den henne? Den er lidt. Kan du se det? Det skal vi jo også tænke på. Er der nogen, der sidder derovre, der måske kunne se det, så skal man lige sige, du skal lige flytte dig ind på en bedre plads. Herinde kan man meget bedre se, hvordan tingene de sker. Så de fleste de går ind. Sådan her. Og mens vi gør det der. Så går koppen igennem bordet. Så kan man sige, at du skal ud og købe et nyt bord. Så det var kop igennem bord eller forsvunden kop? Forsvunden kop. Ja, det er ikke videre. Næste nummer, det er, at hvis jeg kan få dig til at tænke på et kort. Jeg viser dig nogen lige om et øjeblik. Jeg har 6 forskellige kort. Det eneste, jeg vil have dig til at gøre, det er at tænke på et. Tænker du på et? Husk det. Jeg tager nu det ene kort og putter væk. Og jeg har nu taget dit kort væk. Kan du se dit kort? Så er det fordi, jeg har fjernet det. Hvis jeg vil have jer til at kigge og tænke på en af kortene her. Jeg vil ikke se korten. Nej, det gør ikke noget. Så tro mig, når jeg gør det her. Hvis jeg tager det her kort væk, alle dem, der har tænkt på det, så er den jo væk. Ved I, hvordan jeg får alle dem her til at forsvinde? Hvordan? Er der de samme kort heromme, som der er heromme? Nej. Kan man så, er ens kort så forsvundet? Ja. Det er det jo faktisk, og det er derfor, jeg går rundt sådan her, fordi man skal jo ikke se bagsiden, så går rundt sådan her. Tænk på et kort. Vi har brugt et kort for kortspillet, men vi har jo et helt spil endnu. Så er der, hvad for et kort tænker du på? Hvad for et kort tænker du på, handler egentlig om, for det første er det super vigtigt, at dem, som I beder tænker om kort, ved, hvad forskellen er på hjerter, hoveder, spar og klør. Og man skal ikke tage fejl. Så sig til dem, det er meget, meget vigtigt. Kan I kende forskel på, og så plejer jeg at tage 4 forskellige og sige, er der nogen, der kan svare mig på, hvad det her er for en? Og det er ikke nogen af de kort, jeg viser, men det er så siger jeg, det klør 4, hjerter 4, hoved 4 og spar 4. Godt. Når man tænker på et kort, så nytter det jo ikke noget, at man kigger på den her, og så tænker på hjerter 4. Man skal tænke på hoved 4. Er I med på det? Og så siger folk, ja, det er vi med på. Så viser I alle kortene og siger, okay, nu er det vigtigt, at du tænker på et kort, og lige om lidt, så er det dit kort, jeg fjerner, og kun dit kort, jeg fjerner. Tænker du på et kort? Kun tænk på et kort. Du tænker på et kort. Nu tager jeg kortene væk fra dit synspunkt, sådan her, og så fjerner jeg et kort. Nu fjerner jeg et kort, og så gør vi sådan her.
og så er dit kort forsvundet. Hvad for et kort tænkte du på? Og nu kan jeg sige sådan, at hvis du sidder derude, så har du enten tænkt på klør dame, hjerterknægt, hjerterkongen, sparknægt eller klør kongen. Det er jo de muligheder, du faktisk fik før, og eventuelt rodedame eller hjerterdame, det kan jeg ikke huske. Men en af de kort har du i hvert fald tænkt på, og det er ikke nogen af dem, der er her. Det er fordi, de er på den anden side. Så når jeg viser jer, siger du skal tænke på et af de her kort, så er der kun de her muligheder. Og hvis jeg så fjerner den ene af dem, og selv hvis du tænker på den her, så det jeg gør, når jeg tager kortene ned, det er, at jeg vender dem om og tager dem op sådan her igen. Og så er dit kort væk, for det er jo om på den anden side. Men det er der ikke nogen, der kan se. Og det her trick, det kan man gøre på video. Det kan man gøre over Skype. Det kan man gøre på internet. Det er ligegyldigt hvad. Altså den her videoklip er optaget for mange dage siden, når du ser den her første gang. Så hvis vi lige prøver igen, vi tager kortene, vi kan blande dem, hvis det er, jeg siger, tænk på et af kortene, kig på dem og tænk på dem, og kun tænk på det kort der. Det er vigtigt, at du husker det, du ikke glemmer det. Du skal tænke på kortet, tænk på det rigtig godt og grundigt. Du tænker på det. Hvis du tænker godt på det, så er det godt. Jeg tager et kort væk nu, og så siger jeg, pusser på dem, og så er det dit kort, jeg har taget væk, er det ikke korrekt? Og det eneste, jeg gør i den bevægelse, det er at vende kortspillet om. Fordi nu er de andre kort tilbage igen, når jeg gør sådan her. Eller sådan her. Så, hvis du tænker på en af de her kort, og jeg fjerner den her, og det ikke var dit kort, og jeg vender dem her om, så er dit kort faktisk forsvundet. Nå, hvordan laver jeg så det? Ja, altså du kan tage kortene. Det som jeg gør, det er at tale billedkortene ud af spillet. Og billedkortene, det er knægtene, damerne og kongen. Dem alle sammen, det er dem vi skal bruge. Sådan er. Og så læg dem sammen i par. Det vil sige, de røde og de sorte sammen med hinanden. Så tager du den røde bunde og den røde bunde, sådan her. Og de kan lime sammen eller klistre sammen. Men de her kort har jeg egentlig bare klistret dem sammen med tape, så det, man kan faktisk ikke se det. Men ellers så vil jeg bare tage en almindelig limstift. Kør rundt. Godt ude i kanterne, sådan at den ikke begynder at flappe. Sådan at den ligger sig helt til. Så det ikke ser ud som om man har to kort, når man gør sådan her. Og det gør man bare med dem alle sammen, indtil man har 6 sæt kort. På den måde. Og så mixer man dem sammen, som man har lyst til. Jeg vil foreslå, at når du spreder dem ud, at det ikke alle sammen er hjerterknæk, hjerterdame, hjerterkongen. Eller alle sammen er spar, men at man mixer det lidt. For det er med til at gøre, at man glemmer, hvad for nogle kort der er. Er du god til at blande kort? Det skal du til at være nu. Hvis vi sørger for at tage 4 bunker af kort, dele dem med. Vi kan bare lige lægge dem sådan her. Nu blander vi dem en lille smule. Det gør vi ved at lægge dem over 2 bunker. Du kan øve dig på at gøre det hurtigt. Men ellers er det sådan, du gør. Du gør det lige en gang til for at blande ekstra godt. På den måde så mixer du alle kortene op. Og så får du nogen til at tage nogle kort af. Bland bunken godt og grundigt sådan her. Jeg er ikke sikkert, at du kan se det så nemt herfra, men der kommer zoom op af alt, hvad jeg laver, når det er, at forklaringen kommer på tricksene. Vi tager første kort. 1 bunke, 2 bunke, 3. 4 bunker deler vi dem ud i. Og hvis dit publikum har været gode til at blande bunken og tage fra, så vil alle træerne være i en bunke. Alle toerne vil være i en bunke. Alle s'erne vil være i en bunke. Og alle 4'erne. Og her har vi brug for... Egentlig kan det gøres med lige så mange forskellige kort, man har, men nu er det rigtig fint at have 16 kort af 16 slags. Og jeg har taget s'erne, 2'erne, 3'erne og 4'erne, for at det skulle gøre nemt.
Så hvordan kan man blande kortene, sådan at de stadigvæk kommer i den orden, hvor de er? Ja, start med at tage alle S'erne, 2'erne, 3'erne og 4'erne sammen, sådan at de ligger i sæt. Når de gør det, så fungerer det på sin helt automatik. Og I kan prøve det. I kan tage et spil kort frem lige nu. Tag et spil kort frem, sæt det frem, og så læg dem i den orden, hvor det hedder S'erne. 1, 2, 3, 4 S'er. 1, 2, 3, 4 2'er. 1, 2, 3, 4 3'er. 1, 2, 3, 4 4. Så lægger de sådan i orden, så 4'erne de er øverst. Og så begynder vi at dele ud i 2 bunker. Start med 2 bunker. Og så øver jeg på at gøre det hurtigt. Fordi så kommer det til at virke en lille smule rodet. Når man har gjort det en gang, så tager man den ene bunker og putter oven på den anden bunker, så gør man det igen. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og ovenpå igen. Når vi har gjort det, så er det tid til at få publikum til at hjælpe med at blande. Og det gør man bare at sige, tag noget af bunken. Og det de tager af, det sætter de på bordet, og du smider resten af bunken ovenpå. Det gør, det er, at det får bunken til at se ud, som om den bliver blandet. Så hvis man gør sådan her. Det er det samme, jeg gør. Jeg tager den øverste del og putter nedover. Vi ændrer ikke på rækkefølgen af kortspillet. Køen bliver marklyttet om. Det er lidt ligesom, når man står til fastelavn, når man står i kø. Man slår på trommen. Jamen den, der står forrest, den, der står bag ved ham, står også bag ved ham, når han er midt i køen. Så den samme person er lige bag ved dig hele tiden, hvis man ellers ikke lige snyder i køen. Og det er det samme med det her. Det betyder så, når vi blander de her 4 bunker ud, når jeg har gjort på den her måde, så ligger der 3'er, 2'er, 1'er og 4, 3'er, 2'er, 1'er og 4, 3'er, 2'er, 1'er og 4, og 3'er og 2'er og 1'er og 4. Så er kortene fundet sammen igen. Og så kan man faktisk gøre det igen, hvis man vil det. Start med S'erne, 2'erne, 3'erne og 4'erne. 2 bunker. Mix dem. Nu mixer vi den godt op. Godt og grundigt op. Vigtigt, der er lige mange i alle bunker. Sådan her. Nu ligger de her. Hvis ikke jeg får nogen til at blande dem, så vil det øverste kort være en 4. Hvis ikke jeg husker forkert. Nej, det var en 1'er, og så kommer der næsten en 2'er, en 3'er, en 4'er, en 1'er, en 2'er, en 3'er, en 4'er, 1'er, 2'er, 3'er, 4'er, 1'er, 2'er, 3'er, 4'er. Så det, at vi deler ud i 2 forskellige bunker, er 2 gange. Det er vigtigt at gøre det 2 gange, for så kommer det ikke til at virke. Og det her det er anden gang, jeg gør det. Det ændrer ikke på rækkefølgen. Og så er det jo, at hvis vi får nogen til at blande, sådan her. Og så har vi 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1. God fornøjelse med det. Nu kommer vi over i lidt mere, det er en lille smule sværere at udføre. Men igen, det får I at vide i forklaringsvideoen. Det er heller ikke fordi, det er umuligt, det kan I sagtens. Men til det næste nummer, så skal jeg faktisk bruge en assistent. Og til det skal jeg byde velkommen til min yndige assistent, Anne. Hej med dig, godt. Anne, vi har en ring her, jeg ved ikke om I kan se den ud, men det er en ganske lille ring. I det her tilfælde en nøglering, det kunne sagtens være en fingerring også. Det er ikke så vigtigt. Og så skal vi bruge en tryllestav. Og så skal vi have Anne til lige at holde ringen. Og hun kan se, at være sikker på, at der er hul i ringen også. Ja. Yes. Så giver du mig den. Og så skal vi have Anne til at holde ringen, hvis du holder fast i ringen der. Sådan her. Hold den op, så de kan se. Du kan måske lige komme lidt over. Sådan her. Yes. Kan du mærke ringen? Ja, da. Det er vigtigt. Og det er vigtigt, at hun har rigtig fat ved det. Og hvis det var jer derude, så vil jeg sige, få 1 eller 2 publikummer mere til det. Nu tager jeg tryllestaven og putter under tørklædet. Og så skal jeg Anne til at holde den ene ende med den ene hånd og den anden hånd. Og så om et øjeblik, så siger jeg 3, og så giver Anne slip. 1, 2, 3. Og så er ringen hoppet på tryllestaven. Ja. Okay.
når det så er sagt, så kan man så tage den videre, og så kan vi sige, hvis vi tager tryllestaven og pakker ind i en avis. Hvad er det studiet? Du må gerne få det. Tak til assistenten. Pakker tryllestaven ind i en avis. Sådan her. Og siger hokus pokus filiokus, så er tryllestaven væk. Jep, den er der ikke mere. Så de fleste vil sidde derude og tænke, det er den. Og jeg kan bare sige, nej, det er den ikke. Og hvordan ved jeg det? Det er ganske enkelt. Fordi den er der ikke. Når du så har gjort det, så kan det være, at der er nogen, der tænker, men jeg vil godt lide og så videre. Ja, men jeg vil godt lave et vildt nummer. Jeg vil gerne have lov til, jeg vil gerne trylle tryllestaven væk, og det gør vi sådan her. Vi pakker den ind i avispapir. Så siger vi hokus pokus filiokus, og så er den væk. Nej. Og så er den væk. Nej. Hokus pokus filiokus. Hvad? Velkommen tilbage til anden part af forklaringen på den forsvundne tryllestav og ring på tryllestav. Til det trick, der skal vi bruge en nøglering, og vi skal faktisk bruge 2 nøgleringe. Så skal du bruge et stykke stof. Det kan være en vaskeklud, eller en viskestykke, eller noget reststof, som I har fra noget dagen osv. Så skal man bruge nål og tråd, og det er jo netop fordi, at som jeg viser i videoen, så kommer stoffet hen over tryllestaven, og i det øjeblik, jeg hiver i stoffet, så kommer ringen frem på tryllestaven. Men det, der er brug for, det er, at jeg i det her tilfælde har syet en ring fast på stoffet her, og så har vi den anden. Og nu skal jeg bruge min assistent, Anne, som kommer igen. Det var også hende, I så i videoen. Anne, kan jeg få dig til at holde ringen? Ja. Og Anne, hun holder nu ringen, og siger, værsgo, må jeg få den tilbage? Og det får jeg lov til, og så putter jeg den op under stykket sådan her, og så tager fat i den, som jeg har syet, der hænger her, og holder den op. Og så, når Anne, hun tager fat i den, siger, kan du holde den? Så kan hun jo ikke se, at det ikke er den samme ring. Den ligger i hånden her, så når jeg kommer ud her, så ligger den her i hånden. Og hun holder ved, og jeg siger, kan du holde rigtig godt ved, sørg for, at den er der. Og i mellemtiden, der har jeg tryllestaven op under armen, fordi så er det helt naturligt at gøre sådan, at jeg tager ringen op, og den skal lige lægges ind. Og det er det, jeg sagde også, det er et trick, der skal lige øves. Så kommer den på tryllestaven her, kører den op, og nu er vi faktisk klar. Nu er vi så langt, at der er ikke noget, som vi skal huske at gøre osv. Det er egentlig det, der er essensen i det. Så holder Anne viskestykket hen over tryllestaven, og du beder hende om at tage fat i den ene ende af tryllestaven. Og der er så en publikum, en der tager fat i den anden. Og i det her tilfælde ville det være bedre, hvis du tog fat i den der. Sådan der. Så du holder fast her i ringen. Sådan her. Og jeg holder fast her. Så man kan godt gøre det 2, men det allerbedste er jo at få en mere til at holde. Og så i det øjeblik, vi siger hokus pokus filiokus, så trækker vi tørklædet tilbage ud af hænderne på Anne. Og så er ringen der. Lige midt på. Og det vil synes fuldstændig umuligt for de fleste. Hvordan var det første gang, jeg viste det? Jeg blev meget overrasket. Ja. Og det er jo præcis det, vi gerne vil. Den her, den ryger bare væk. Og så ryger ringen der. Det kunne også have været en fingerring, men det man skal være opmærksom på med en fingerring, det er, at en nøglering jo ikke er lige så tyk, så skulle man sy en gammel ring ind i den også. Man kan også gøre det, at hvis man er bange for, at det her det bliver for synligt, at man rent faktisk tager 2 stykker stof, og så syr ringen fast inde på midten, og så 2 sammen. Så vil den altid sidde derinde. Men på den her måde, så kan man holde den sådan her og sige, vise den fra begge sider, der er ikke noget inden eller foran. Så det giver den, og så i det øjeblik, man skal bruge den, så tager man den op sådan her. Så det var ring på tryllestav. Så går jeg videre, og det er jo altid... Det jeg har brug for, det er en rundstok i den størrelse, som nu synes tryllestaven skal være i. Nogle de synes, den skal være stor og tyk, og andre skal være lille og tynd. Og det er den lille og tynde, jeg har brugt her. Derudover det, så skal I bruge et sort stykke papir og et hvidt stykke papir. Og længden af tryllestaven, det bestemmer jo man jo lidt selv, men jeg kan godt lide, at det er en lidt lang tryllestav, for det får jo tricket til ringen på
tryllestaven til at virke lidt mere umulig. Så jeg klistrer et hvidt stykke på i enderne i forlængelse af pappet, og så har vi hvide ende på det. Og så et stykke papir som det her kan der godt blive 3 tryllestave. Så når det er tæppet sammen, jeg snyder lidt i forvejen, så klipper jeg det over, så det passer til det, jeg vil bruge. For at få tryllestaven så stiv som muligt, så ruller jeg det omkring rundstokken. Og det er så stramt som overhovedet muligt. Sådan. Og når det er gjort, så tager jeg noget tape. Først sætter jeg på de hvide ender. Som det er holdt på plads. Når det så er holdt på plads, så begynder jeg at tape det hele til. Og det er simpelthen for, at tryllestaven får den samme farve over det hele. Hvis man bruger lim, er man ude over det, fordi så limer man jo bare det sort på, der hvor det er. Men når jeg bruger tape, så er det lidt vigtigt, at det ser ens ud. Hvis jeg kun bruger en stribe af tape nu her, så kan jeg vise lige om øjeblik. Så vil tryllestaven se sort ud på den her side og grå ud på den anden side. Så nu laver vi den ens over det hele ved at tage tape og jeg lægger på ensartet rundt. Så. Sådan. Når det så er gjort, så tager man rundstokken ud. Og jeg har savet 2 ender af rundstokken på cirka 5 cm. Og så har jeg malet dem hvide, fordi det kommer til at være enderne af det. En hvid tusk er nok til at kunne male på bagefter. Og hvorfor skal der et træ ind i? Ja, det er jo fordi, at, som jeg også viser i tricket, når jeg slår ned i bordet, og når de hjælper du får op, holder fast i enden, så kan de mærke, at det er en solid tryllestav. Og så virker det lidt mere magisk, når det er, at den skal trylles væk. Så det var den forsvundne tryllestav, som jo egentlig kun er papir lige nu, så hvis jeg krøllede den sammen, så vil den fylde meget, meget lidt. Ja, det sner. Ikke? Sådan her. Det er en ret fed ting at lave, er det ikke det? Og hvis man putter mere papir sammen, så kan det komme helt op til loftet. Hej, og velkommen til forklaringen på en blomstrende tryllestav, som jeg viste jer tidligere. Og til det, så kan man enten lave det med en avis, eller med en masse farvet papir. Lad mig vise hvordan. Først få fat i en masse forskellige farvede papirer. Her har jeg den med. Og det er også vigtigt at få fat i, have et sort stykke papir. Men den gemmer vi lige, for den skal vi bruge til allersidst. I tager simpelthen papiret og lægger op og taper simpelthen bare sammen. Jeg har fået fat i en rulle klar tape, som bliver usynlig, når det bliver tapet sammen. Så ikke noget med farver eller noget som helst af tape. De svinder ligesom oven på farven, når vi gør sådan her. Nu har jeg snydt lidt i forvejen, men det gør jeg jo så med mange forskellige farver af papir. Og ja, I bestemmer jo selv, hvordan I sætter det sammen. Så har jeg lavet nogle flere. Nu skal vi lige have pladsen med på det. Sådan der. Og når man så har lavet sådan en portion, jo flere I klister sammen, jo længere kan I få lavet den blomstrende tryllestav. Så i virkeligheden så er det jo bare at lave det lige så meget, som man har lyst til. Jeg vil sige, det længste jeg nok har lavet, det er omkring 20 stykker papir. Og så har vi altså helt op til loftet. Det er altså også rigeligt i forhold til at kunne få det til at se flot ud. I dag med det her, og det jeg viste jer tidligere, var det jo altså kun cirka 10 stykker. Som havde der. Hovsa. Det er lidt sjovere med et større bord, men nu er det lige det her, jeg har for dagen. Så klister vi den sammen her. Se, vi ved jo alle sammen godt, at en tryllestav er sort. Så det sidste stykke papir, jeg klister på, det er en sort, og det bliver jo så det yderste af den tryllestav, jeg kommer til at lave. Sådan.
Og nu har jeg så klistret 10 stykker sammen. Ligesom jeg viste i videoen under alle tricksene, så er det præcis det her, jeg har sat sammen. Så det vi så gør, det er at få fat i noget rundt. I det her tilfælde er det jo forholdsvis nemt for mig at bare tage en almindelig tryllestav. Og den ruller man så op på papiret. Og hold øje med, at det bliver cirka lige, at kanterne de følger. For ellers så løber den for jer. Bank lidt til side sådan her. Bare cirka. Det er ikke nogen katastrofe, hvis det ikke bliver helt præcis. Ligesom den heller ikke behøver at blive rullet alt for stramt sammen. Bare sådan stille og roligt. Rulle den op. Er det tyk, så tager det jo længere tid, så bliver den jo noget tykkere. Så. Det går vist meget godt. Og sidst, så får vi det sorte, så nu får vi næsten en helt sort tryllestav. Og det sidste stykke kan I godt bare tape sammen. Så for at få tapet klædt ud, så det ser pænt ud. Sådan her. Den der skal vi ikke bruge mere. Så til side med den. Og en tryllestav er jo hvid i enderne, så vi skal bruge et stykke papir. Og der klipper jeg op, så det passer med cirka. Prøv at se. Sådan her. Så har vi en trylleende på den måde. Og i den ene ende, der skal det bare tapes helt fast. Og i den anden ende, der skal det faktisk ikke tapes helt fast, men det skal nok vise jer. Så den ene, der ruller vi rundt. Sådan her. Og der lader jeg tape gå rundt med kanten af tryllestaven. Ganske lidt, så man ikke ser det alt for meget. Det kan også sagtens blive limet. Man kan godt tage en tube lim og gøre det med. Det kan man sagtens gøre. Det sker slet ikke noget ved. Nu er tape bare det, jeg foretrækker, fordi det er så nemt at arbejde med, og man skal ikke vente på det tørre. Nu har vi en hvid ende på den ene tryllestav. Den anden ende derimod, den skal vi have løst klistret fast, så den kan flyttes. Ligesom I så i videoen, så trak jeg jo den hvide ned, sådan her, for at få blomsten op. Det er også det, vi gør. Så det, man gør, det er, at man jo taper kun lige på det hvide. Og det må endelig ikke være alt for stramt. Det skal være til at flytte. Men her ser det rigtig fint ud. Så nu har vi egentlig tryllestaven, som vi så i videoen. Og nu skal jeg jo have den til at kunne blive til en blomst. Og det gør jeg jo ved at klippe ned i midten her. Jeg starter med at klippe ved kanten. Ja, det. Og det er altså vigtigt, hvis det er svært, så får mor og far til at gøre det, fordi det er jo mange stykker papir, der skal klippes igennem. Og man skal altså helst bruge en nogenlunde skarp saks, hvilket ikke er tilfældet lige her for mig. Men klip cirka lige så langt ned, som det hvide papir er, og gerne lidt længere, det gør ikke så meget. Jo længere ned I klipper på tryllestaven, jo længere bliver bladene på blomsten. Sådan. Og så er den klippet over på toppen af midten, og så skal de også i halvvejs imellem. Så den skal klippes 4 steder i på hver side, kan man så sige. I bund og grund kunne man jo klippe 4 eller 5 gange mere, og så vil man bare få tyndere blade. Det er interessant, hvis man laver en kæmpe en. Laver et en avis for eksempel, så bliver den endnu større. Så er vi ved at være der. Og i det øjeblik, I så har klippet det sidste stykke, så krøller jeg lige sammen og trækker det hvide ned over. Forsigtigt. Og så kan det godt være, hvis det hvide det er blevet for stramt, at man skal tage af og lave en ny en. Men det ser vist rigtig fint ud sådan her. Så har vi tryllestaven, så den er klar til at bruge. Det var den blomstrende tryllestav.
så er det bare at gå hjem og øve. Så det I så gør på videoen, det er, at I trækker den tilbage, folder fuldstændig. I kan gå tilbage og se i videoen, jeg har gjort det. Folder bladene ud, og så begynder at trække op. Men tak for det.